I aften er der afslutning på Copenhagen Pix 2018, og det er så filmen Roma, der vises her i Imperial i København. Filmen er instrueret af Alfonso Cuarón, Oscar-vinderen 2014 for filmen Gravity. Hvilke forventninger har I til den her film Roma? Jeg tror, den er skidegod. Det er overbevist om. Der vi kommer med store forventninger. Altså, det er jo spændende, og det er jo så eneste chance formentlig for at se den. Den kommer jo ikke i biografen. Jeg glæder mig i uvist, at den her film kommer op, og jeg er super vild med, den bliver vist på Copenhagen Pix. Altså, den er en af mine yndlingsinstruktører, og jeg tror, den er rigtig fed. Jeg hørte en af hans bedste film. Så. Christian, har du fået set andre film på årets Copenhagen Pix? Nej. Jeg har set én film, som hed Newly Single, som jeg så, fordi jeg var med i et arrangement, som var sådan noget, se filmen og spise middag med instruktøren bagefter. Kunne man købe billet til det og tale om hans film. Så den eneste, jeg har fået set, desværre. Ja. I går så Black Klansman, Spike Lee. Jamen, jeg så en, der hed And Breathe Normally, af en islandsk instruktør, som jeg var rigtig glad for. Så så jeg også Tuva Novotny's Blind Spot, som jeg fandt helt fantastisk. Jeg har i hvert fald set meget mere, end jeg nogensinde ellers når. Hvad synes du om årets Copenhagen Pix i forhold til sidste år, for eksempel? Jeg var lidt mere involveret sidste år, fordi jeg havde en film med selv, så der så jeg lidt mere. Sådan. Men jeg synes, ud fra det, jeg har læst, at der er måske taget endnu mere imod nye film, talentfilm. Man har også stiftet en talentpris, som hvis før var en publikumspris, eller også er det bare blevet tilføjet. Så det er som om, at man har gjort endnu mere ud af at tro på de her nye talenter. Jeg synes, det er så blæret. Jeg synes, den... De har sådan en liste over, altså ligesom alle vinderne har vi. Og det har de jo. Altså de har den der film, der vandt Cannes, den film, der vandt den anden konkurrence i Cannes, den film, der vandt den tredje konkurrence i Cannes. Venedig Festival, altså alle mulige, Sundance, alle de store festivaler, de har vinderne. Altså det er da helt sindssygt. Jeg har været med nogle gange. Jeg synes, det er herligt at være med til festival, altså altid. Jeg synes altid, det er en skøn festival, fed film, så... I år har jeg ikke haft så meget tid, men jeg plejer at prøve at komme ind forbi.